Hej, det er Farve Dorte. Jeg var på en lille søndagstur på Vestfolden, hvor at jeg taget min trailsko på, fordi jeg ikke ville løbe på asfalt i dag. Og til dem, der hørte også lige et par lette gaiters, dem ville jeg fortælle om, fordi jeg også brugte dem i Lapland. Et par gaiters, som er helt lette og fæstnet med en krog i spidsen og noget velcro på hælen. Den store fordel af dem er, at de sørger for, at der ikke kommer alle mulige smågrene og kviste og små blade og dit og dat ned i strømperne. På de dage, hvor jeg gik med længst, der var det faktisk rigtig godt ikke at få det der stads ned. Det var en dag, jeg glemte dem, og der blev jeg godt nok mærket af det. Ved dagens slutning, der havde jeg faktisk en lille slidsår under den ene fod, fordi jeg havde siddet, jeg tror måske, det var en lille kvist, der var landet under den ene fod, men jeg fik i hvert fald et slemt slidsår, som jeg døjede lidt med de sidste to dage. Det er helt klart at anbefale et par lette gaiters til at holde skidt ud af støvlerne eller skoene, alt efter hvad man nu går med. Det var det herfra. God tur.